Astrid, Hvad siger du? du skal forklare, hvad jegner betyder. Okay. En jegner, det er som en jegner. Det er jegner number one. En af mine venner siger, at jeg kan sige det, fordi at det betyder jyde. Og det er synd for jyde. Men det tror jeg ikke. I mit hoved, så betyder jegner, det er bare en, der er sådan rigtig træls og krutter om en stol. Men det er mere sådan, hvis nu der er rigtig dårlig mad til frokost, så kan jeg sige fucking jegner. Og det der fucking, det var sådan en tillægsord, der bare gør det endnu værre. For det meste så er voksne mennesker jegner. Alle voksne, så det er meget tit jegner. Folk på vores egen alder. De er faktisk endnu oftere jegner. Ja, men det er mere fordi, at voksne bare sådan nederen, det er bare sådan kedelige knapper. Og så her er det bare fordi, vi sådan fucker med hinanden. Fuck det. Og dig. Nu er jeg en jegner, fordi du er sød. Jegner køkken. Jeg tager intet ansvar for den udtalelse. Fordi hun er sådan en fra Roskilde.